Har du en date til Valentinsdag, Joachim? Ja, min kæreste. Undskyld mig, min gode mand. Har du en date til Valentinsdag? Hej, mit navn er Eik Leknesund Elnæs, og jeg arbejder som studentmedarbejder og omviser herinde på Statens Museum for Kunst. Bag mig nu så hænger værket Sex Shop, lavet af den dansk-israelske kunstner Tal A. I værket så møder vi det her butikvindue til den her sex shop fra et eller andet sted, måske her i København, hvor der er ret mange forskellige objekter i selve vinduet, men de alle sammen fremstår som ret abstrakte. Der er et sådan gennemført mønster i værket, og på den måde så kan vi også læse værket på grund af dens fladhed, måske som et tæppe. Det ligner ret meget en eller anden flade, der har et eller andet specifikt mønster i sig. I det her vindue så ser vi også refleksioner af biler og forskellige objekter, som vi vanligvis ville have set ude på gaden. Værket tager for sig ret mange tabuemner. For det første så står vi og kigger ind i et forretningsvindue til en butik, som sælger forskellige legetøj og forskellige sådan, nydelsesobjekter, kan man sige. Men det er også noget tabubelagt med den her sådan, lyserøde farve, som vi møder i værket. Den lyserøde farve er jo en farve, som vi forbinder ret meget med kærlighed og ret meget med romantik, men vi forbinder den også med feminisme, og vi forbinder den også med hyperfeminitet. Noget, der er en farve, som for ret mange mænd er sådan afskyeligt, eller en farve, de ikke sådan vil have med at gøre. Det jeg tænker på ret meget, når jeg møder det her værk, det er den her idé om en facade. Værket indgår i en større serie, som hedder Jomfruen, hvor Tal A udforsker den her idé om at stadig sådan befinde sig i nutiden og i hele tiden kigge frem og møde noget nyt. Og han har en hel serie med de her butikvinduer, som man så går igennem, hvor man hele tiden bliver mødt med en eller anden ny farverig flade. Når vi møder den her sådan sex shop, så kigger vi ind på en facade, som måske med første blik er ret imponerende og ret spændende. Men så når vi kigger ind i kigger forbi, maleriet, så kigger vi ind i en verden, som måske ikke er så smuk som selve maleriet er, hvor man kigger ind i forskellige tabubelagte emner og ting, som man vanligvis ikke taler om. Og jeg tænker på den her facade ret meget som noget, som man også bygger op, når man skal ud på date, eller når man skal ud og møde nogen, hvor man bygger op en eller anden idé om sig selv, som langsomt falmer etter hvert, som man begynder at blive kendt med vedkommende, hvor man begynder at se, at alle de har sådan andre ting, der ligger bagen for det første, man står og kigger på. Valentinsdagen er jo en ret kommerciel fejringsdag, som først blev sådan indført i Sverige i 1960 som Alle Hjerters dag, som var en sådan kommerciel dag for blomsterforretninger til at sælge sine blomster. Der er den dag, man måske køber chokolade til nogen, eller roser. Man giver i hvert fald den, man elsker, eller den, man er glad i, noget for at vise dem, hvor meget man elsker dem. Måske tager man dem med ud på en date, tager dem med på en restaurant, eller måske en lille tur ind på museet. Tal A's værker er både fejrende og ildevarslende. Han leger med elementer fra ekspressionisme, og han er ret sådan opportunist, hvor han hele tiden søger efter nye motiver at lave. Han prøver hele tiden at placere sig i den her position som jomfruen, som den der sådan oplever noget nyt for aller første gang. Og det der mod til at spørge, eller det der mod til at tage noget nyt hele tiden, det er noget, som virkelig sådan ligger tæt ind til Tal A's arbejde. Værket fremstår så meget fladt. Den er sådan lavet ud af pigmenter og harlin, og de har sådan felter, som er sådan spredt ud over værket. Men samtidig, på grund af de der pigmenter, som er brugt i værket, så er det ret meget tekstur i værket, hvor han har også arbejdet med forskellige sådan metaller, som ligger under værket, og uanset hvor meget han prøver at sådan male over dem, eller sådan putte farve over dem, så kommer de her metaller stadig igennem billedrammen. Som på en eller anden måde, det der sådan noget, der bryder igennem facaden, kan man læse det på, eller det der sådan ligger i baggrund, helt under alle malingerne, alle pigmenterne, så ligger det her metaller og bryder sig igennem facaden i værket.